Joe. Hej, og velkommen til. I dag skal vi lave Robin van Persie som Touch. Så jeg starter med at finde en god Touch. Og så laver jeg bare lige en stats. Okay, og hans defending, det er nok sådan 41. Så laver jeg lige hans kort, bare lige sådan, det tager lige 2 sekunder. My god, kan så. Og så klikker jeg, så har vi ham her. Så jeg klikker på save card. Save card. Kom så. Så har vi. Gider den ikke lige nu, eller hvad? Save card, så lukker den lige. Så burde det komme her lige der. Så går jeg ind på en anden finger, jeg åbner nu her. Og så skriver jeg fan. Persie. Så bruger jeg sådan, der er kun med, og så lige der er sådan noget, der er bedst. Alt der er til hans nye hold, men altså, jeg tror bare, jeg finder et fra Holland, så scroller jeg bare lige op, skriver jeg Netherlands, det er faktisk noget festin. Se, så finder jeg det her billede. Nu håber jeg, at jeg skal have optaget godt. Så arkiverer jeg også det. Så går jeg ud. Så går jeg ind i den her app, der hedder Fonto. Så kigger jeg på den her kamera her nede i bunden. Så photo albums. Så camera roll. Så er det her. Loader det ind. Så kan jeg add image. Så tager jeg det her. Så gør jeg lige større. Sådan der. Nej, det var stort. Så sådan der ikke. Sådan der. Så går jeg herhen, så er den her touch prediction. Så jeg kan se, hvad er det i min camera roll. Så går jeg på Instagram. Gå ind og følg mig. Love it. Så kan jeg blive. Jeg har også lavet Martial og Suarez. Der er jeg helt færdig med. Så tager det, jeg lige har lavet. Så klikker på den der, så man kan se hele hans kort selvfølgelig. Helt. Jeg så skriver Van Persie Tots. Robin. Så tænker jeg nogle personer her, som fucking i, ikke mig selv selvfølgelig, en pæn pøs, altså, fucking i, eller foot, now, transfer world, så deler jeg den. Altså, så får jeg bare nogle likes lige på sag. Se. 3 likes. Nå, det var stille, så fik jeg en. Så vil jeg selvfølgelig blive bedst. Det var også selv, altså. Så jeg har nu fået likes på det. Og se, fuck det ikke. De liker mine billeder, det kan transfer world også. Det har ikke fændt sig til. Nå. Ja, men jeg håber, I har nydt den her video. Og det kunne være, at I selv vil starte. Nu kan I lige se de billeder, jeg har lavet her.
Jeg håber, at I selv vil starte med at lave sådan noget her. Som ellers, hvis I gør, så må I skrive i beskrivelsen, hvad jeg hedder, så gør jeg ind og følge her med Saption Games og den her, så I får to ekstra følgere. Og det er højst sandsynligt en shoutout. Men altså... Det var fordi, jeg lavede en højst lavede den, fordi jeg skrev, at jeg lavede dagligt upload. Så det er et rygte, jeg måske flyttede. Og Vina og Legend Protection og Marie, Royce rygte. Chelsea, best. Prøv at se, hvis jeg lavede mig til Falcao, eller så han råd med 5. Og jeg vidste ikke, at Messi han var lavet. Altså, jeg tror, han ville meget hurtigt. Jeg tænkte. Yes. Og det var den gang, jeg lige havde startet der. Det. Jeg ser de Rego's navn, men hun var ikke skudt. Jeg har lavet en ny døse, jeg skal ikke have. Nå, jeg håber, I nyt den her video, drenge og piger. Nå, vi ses. Peace. Første video. Eller anden fra mig. Peace.